Og her kommer vores tredje patient. Ja, hallo, det er terapeuterne her. Ja, det er mig. Goddag, Valdemar. Hvad kan du hjælpe dig med? Jamen, jeg har et problem her. Hvad? Det er fordi, at over på vores skole, der er de jo begyndt at sælge grøntsager og frugter. Det lyder jo godt. Ja, men det er fordi, at jeg har set en person, der godt kan lide sunde og friske varer. Og jeg går meget ind for hygiejne i kroppen selv og sundhed. Og det er fordi, at de har sådan nogle poser med gulerødder, som jeg endda har set på McDonald's. Og jeg er lidt i tvivl. Er de usunde? Jo, det kan vi ikke rigtig hjælpe dig med, for jeg har ikke set poserne. Nej. Jeg ved det godt, men det er godt fordi, at jeg synes bare, det er lidt underligt, og jeg synes, at det burde ske sådan ved, at man sælger McDonald's gulerødder i en skolekantine. Og jeg synes, at det skal lukkes ned med det samme, fordi jeg synes bare, at man går ned og køber et ordentligt sæt gulerødder ned i en ordentlig forretning, hvor de ikke sælger McDonald's gulerødder. Men, og så sælger det dem i stedet for. Jamen, det ved vi jo godt, men altså, jeg har sådan jeg er glad for, at hvis der vil ske noget, hvis for eksempel nogen af kantinens medarbejdere har hørt det her. Jamen, jeg kan ikke hjælpe dig med det her problem, for det er ligesom ikke rigtig vores problem. Men så vil jeg da bare sige tak for hjælpen. Vi kan ikke hjælpe. Og have en fortsat god dag. Nej tak. Og jeg har altid lovet min mor, hvis jeg kom i radioen, så vil jeg sige Nej, nej, jeg vil ikke tid. godt over på pensionatcenteret på din første dag. Og far, jeg håber virkelig, at du fik noget at lave på arbejde, fordi at det er jo så langt siden, du. Ja. Ja, Og ja. Vi ses jo lige nede i skolen, når I kommer, ikke? Jamen, jeg skal lige til tandlæge først, ikke? Så vi ses. Ja, hej. Ja, det var så den næste patient, vi havde. En, der er blevet kaldt Valdemar. Men vi har ikke rigtig noget at hjælpe ham med. Fordi hvordan kan vi hjælpe ham med en pose gulerødder? Men vi finder videre ud af noget om det. Så farvel for denne gang.